er så tæt på, mand. Vi havde jagtet dig ned. Jeg kørte alene, da I pittede, så tænkte jeg, hvis vi skal firevælge, men det koster 5-6 sekunder, jeg kunne se, du kom ud alene. Ja. Fejsten virker rigtig dårligt i den gade. Der var sådan stejlet ud. Skal du have den nu? Ja. Er du okay? Det var fandme tæt på, vi nåede ham. Jamen, det var jo lidt klummer, var jo, men jeg var svært at komme forbi, da han jo fik slag på dig. Ja. Og så han væltede jo ud der hele tiden. Var den lort, eller hvad? Hvad? Var den dårlig, eller hvad? Nej, så de næste, der kom bagved. Er du dårlig, eller hvad? De næste, der kom bagved, de skubber mig ind i flækken, eller hvad?